Hey Leute, zusammen, irgendwas noch wieder. Ich denke, so wie ich heute in was sie haben, oder was sie lobbyen, oder was sie sehen. Und das hätte ich gerne nochmal ein Video. Das wäre eben so. So ein Link, wenn du auf der Mann da gerne habe ich gesehen. So ein Jahr, dass ich mich so eben so lobe. Weil ich richtig gut so lang, richtig lang zu sein, auf jeden Fall. Und ja, auch den Subscriber, so. Ja, wenn ich kommen på det andet bagefter, jeg lige har fået trukket den subscriber. Og den subscriber, det er en, der hedder TileSpaceMC. Og tusind tak for din subscribe, det betyder meget. Og hvis du kan have mulighed for at blive den subscriber i næste video, så skal du bare gå med og subscribe til kanalen. Og nu er der noget, så kan du lige bare lige smide et like på videoen, tryk klokken, og så smide en kommentar, hvis der er noget på hjertet. Så kan det være, at det bliver den subscriber i næste video, i hvert fald. Men nok om det, så min amateur, de er blevet taget sindssygt godt imod. Der er kommet flere tusind visninger på dem, hvilket er sindssygt. Og jeg tænker egentlig, at jeg skal lade ind på Rasmus. Og jeg skal lige sige, alt det her billede, der kommer til at bevise i videoen, det er redigeret af Bluegaming. Så det er ikke noget, han skrev. Det er noget, vi har fået redigeret. Jeg skrev til ham in-game, og så tog jeg sat screenshot af hans navn, så vi kunne redigere det, som blev gjort. Og det blev sindssygt godt, synes jeg selv. Og det vil I i hvert fald få set i videoen. Men Rasmus, han har givet mig lov til at bruge klippet, og han blev sådan lidt ked af det, ikke? Fordi jeg sådan sad og tvinger folk til i chatten, og det er han på ingen måde gjort. Det er bare en joke, det hele, så bare lige så I ved det i hvert fald. Men jeg tænker bare, at vi hopper ind til videoen, så du den i hvert fald. Hej hej. Rasmus, jeg har faktisk først tilsendt et billede af dig, jeg sad og tvinger folk til. Altså, du sad og skriver i chatten. Fuck har I gang i fucking nakke mig. Jeg gider ikke, der pisse mig fucking stabber. Det var mit eneste sæt EV. Jeg kvitter fuck, jeg er out. Der du skrevet til den. Hvad? Hvad siger du? Kan jeg lige prøve at sende det til dig, hvis det er? Hvad fuck? Jeg skulle aldrig skrevet, mand. Altså, det der screenshot. Det er, hvad den hedder. Det har jeg i hvert fald fået tilsendt af. Hvor det har jeg da aldrig skrevet? Til jeg gider ikke det her pis med, I fucking stabber mig. Det var mit eneste salive. Jeg critter jer. Okay, for det første. And. Ja. Så holder jeg mig til reglerne. Det tror jeg også godt, du ved. Jeg ja, citerer til det, ud det kommer fra din, det kommer fra din account, der, Rasmus. Ja. Kan du se og for det tredje. Jeg skriver aldrig engelsk. Og for det fjerde, jeg skriver stjerner. Og for det tredje... Jamen Rasmus, altså, det kommer fra din account. Hvem skal det altså være? Du kan se, det kommer fra Rasmus. Jeg har ikke skrevet det. Det er endda dit team, altså. Jamen, jeg har ikke skrevet det. Hvem har så skrevet det? Er der anden, der har adgang til din account? Jamen, jeg ved det sgu da... Er der nogen, der har adgang til din account? Nej. Hvad skal det så være? Jamen, jeg har ikke skrevet det. Men Rasmus, hvem har så skrevet det? Du må da selv have skrevet det. Altså, det kom fra din account, det jeg kan vi godt se. Jeg ved det ikke! Jamen, jeg har ikke skrevet det! Er du helt sikker? Ja! Helt sikker? Hvem fuck har taget det fucking nordebillede? Bluefit fik det sendt af en, og han sendte det videre til mig. Jeg ved ikke rigtigt, hvem det var. Hvem var det, der sagde det der? Hvem var det, du sagde, der havde fået det billede der? Blue fik det tilsendt af en. Hvor sidder Blue? Jeg skal lige snakke med ham. Men jeg har ikke skrevet altså, det! Hvem har så skrevet det, hvis det ikke er dig, der har skrevet det? Jeg ved det ikke! Men er vi enige, om det kommer fra din account, ikke? Jamen, jeg har ikke skrevet det! Altså, Rasmus, hvem har så skrevet det, hvis det ikke er dig? Altså... Jamen, jeg har... Hvornår Rasmus, er det blevet sendt? Det kan jeg ikke, det ved jeg ikke. Jeg fik det tilsendt af. Jeg kan ikke huske, hvordan det var, jeg fik det tilsendt af. Men det der, det er slet ikke okay at skrive som straf. Rasmus. På ingen måde. Rasmus. Ja. Altså, kan du forklare mig, hvorfor du sad og skrev det der? Jeg har ikke skrevet det. Er der nogen, der har haft adgang til din computer? Nej. Hvordan skal det så jeg være? Jeg har i hvert fald har været hacket. Hacket? Men, altså, det kommer jo fra din account. Men det er ikke mig, der har skrevet det, jeg mener det. Men hvem skal så have skrevet det, hvis det ikke er dig? Jeg ved det ikke! Du er ikke som Star, så skal du så have skrevet pænt. Ja, så skal jeg holde mig til det. Jeg skal sørge for at være et godt forbillede for de andre. Ja. Jeg skal ikke skrive grimt, og jeg skal prøve at stoppe diskussioner, hvis de skriver grimt. Jeg har aldrig skrevet det der! Men
Det var meget sjovt. Altså, det er din account, det er kommet fra det der. Jamen, jeg har ikke skrevet det! Rasmus. Du skal skrive pænt i chatten, ikke? Altså... Anne, jeg har ikke skrevet det! Rasmus, det er synderen. Du har skrevet det. Det kommer fra din account. Kan du ikke se det? Jo, men jeg kan ikke se billedet. Kan du ikke sende det til mig igen? Ja, det kan jeg godt. Sender det lige der. Jeg sender det der. Nej. Altså, det er slet ikke okay, det er også. Men det er ikke mig. Jeg har ikke skrevet det! Rasmus, og de siden skriver hjælper, jo det gør. Du skriver, hvad fuck har jeg gang i, fucking nakker mig. Jeg kvitter, fuck ja, yeah, I'm out. Altså, men jeg har jo ikke kun haft et EV, jeg har også et nyt. Ja, men det kan være, du har ikke skrevet det. Men Rasmus, det kommer fra din account, kan vi bede om den? Ja. Yeah. Men, men hvordan skal vi så, hvad? Altså, så må det næsten være dig, Morty, ikke? Jamen, det, jeg kan ikke engang finde min logs. Jeg kan ikke engang gå ind og se, om jeg har skrevet det. Nej. Jeg ved, jeg kan godt give dig enig om, at det, jeg har, at det kommer fra min account. Ja. Men jeg giver dig ikke ret i, at det er mig, der har skrevet det. Er det dig, der har skrevet det, eller hvad? Nej, jeg har ikke skrevet det. Det er på ingen måde okay, det der. Det er på jeg har ikke skrevet okay. Det. An. Ej, Rasmus, jeg kan sgu ikke mere. Rolig nu. Jeg sidder og rigger. Rasmus. Rasmus. Du tager ikke pis på mig, gør du? Ej, jeg har fået tager rigtig godt i det der billede. Jeg kraftede mig ikke fucking skrevet det pis der. Det har du nemlig ikke, nej. Det er du helt ret i. Godt. Jeg er da det. Jeg havde... det jeg fik ud til at redigere billedet. Du tager fucking... Du der tager pis på der mig. Var jeg også gav Rasmus før i chatten i dag, ja? Kan du huske det? Ja. Der tog jeg et screenshot af det, og så fik Blue redigeret alt sammen. Men jeg troede, du sagde, at Blue aldrig gider at gøre noget for dig. Nej, det gør jeg. Jeg skal gøre noget for det. Meget roligt. Åh... Nå. Og så skulle det gå ud over mig. Ja, det ser. Nå, men... men jeg har ikke skrevet... Nej, det har du ikke, Rasmus, meget roligt. Det er redigeret billede. Nå, men jeg vil sige mange gange tak, fordi du så med den her video. Hvis du vil like, subscribe til kanalen. Skal lige og subscribe til Rasmus, der har en YouTube-kanal. Og så ses vi bare i næste video. Hej hej.